Men lad os kaste os lidt ud i det, fordi jeg kunne da godt tænke mig lige at starte med at fortælle lidt om, hvad er den naturmedicinske metode for noget? Nogle kalder det uddannelse, og nogle kalder det et forløb, og nogle kalder det et kursus. Personligt synes jeg, at der er så meget fylde på, at det er en uddannelse i sig selv. Den naturmedicinske metode, den fortæller os og lærer os om, ikke symptombehandling, men årsagen til, hvorfor det er, vi bliver syge. Så vi kigger altså lidt anderledes på vores kroppe, end hvad vi måske er vant til, og tænker om vores krop og vores helbred og sundhed sådan helt generelt. Øhm, selve, jeg lukker lige en mere ind her, sådan der. Selve den naturmedicinske metode er helhedsorienteret, og man får en virkelig bred viden om, hvad det er, at det naturmedicinske perspektiv på sundhed og helbred det er. Og det som vi bruger rigtig meget fokus på, det er at lære jer, der er med, på at kende kroppens signaler, altså lære kroppens signaler at kende. Hvad betyder det, når en krop den sender et symptom til os, og hvad betyder det, når den larmer, og vi får ondt, eller vi bliver syge, og hvorfor er det i virkeligheden, at vi bliver syge? Det kigger vi rigtig meget på, når det er, vi går i gang med den naturmedicinske metode. Fordi det er sådan, at inden for naturmedicin, så tror vi på, at vores krop den hele tiden forsøger på at få os i balance. Også selvom at vi kommer ud af balance, så det den egentlig prøver at hjælpe os til, det er at få os tilbage til den her balance. Fordi det kan den godt finde ud af. Og en gang imellem har den brug for hjælp. Og der kom lige en mere ind her. God aften til de sidste, der lige har hoppet på. Vi er lige så stille gået i gang, med at bare lige sige. Så hvis der er noget, der ikke lige giver mening, så spørg endelig ind. Men den naturmedicinske metode, det er et forløb, en uddannelse, som løber over 5 måneder. Vi starter her i februar, og så slutter vi sammen i maj. Og det er også muligt at tage det på selvstudie, hvis man hellere vil det. Men det er rigtig, rigtig givetigt, hører vi fra alle vores elever, at det er dejligt at være på et hold, fordi at det giver en masse nuancer, og det giver en masse dynamik i forståelsen af det her kæmpe store, komplekse væsen, vi render rundt i alle sammen og kalder krop. Med den naturmedicinske metode, der arbejder vi rigtig meget mod at få en holdbar livsstil, og vi får en holdbar måde at leve på, og anskue vores sundhed på. Og det gør vi sådan med nogle helt konkrete værktøjer undervejs. Vi lærer på forløbet, hvordan vi tracker vores egen sundhed. Anna Iben har også et forløb inde i den naturmedicinske naturmedicinske metode, som hedder Green Boost, som er et forløb, det kan du måske fortælle lidt mere om et øjeblik, Anna Iben. Men det er ligesom et parallelt forløb i den naturmedicinske metode, hvor vi dykker rigtig meget og helt håndgribeligt ned i kosten blandt andet. Man kan nok ikke helt lade være med, når man siger naturmedicinsk og naturmedicinske metoder, også at tale lidt om, hvordan har vi det så som mennesker i psyken, fordi det spiller rigtig meget sammen. Og det er også en del af det, der går igen i den naturmedicinske metode, det er, at tingene de hænger sammen, og vi er en helhed. Og den helhed, den skal vi ligesom lære at kende og forstå. Og måske endda tolke, vil jeg nok også sige. Så det er sådan lige måske lidt kort om, hvad den naturmedicinske metode det er for noget. Hvor mange af jer kender måske den naturmedicinske metode på forhånd? Har I været og læse lidt om den? Jeg kan se Jette og Lisette, I har en markering op. Ja. Nu kan jeg jo så ikke se de andre, men det er i hvert fald dejligt, at I har det.
Der er altid super mange spørgsmål her op til holdstart om altså alt lige fra lavpraktiske ting til hvordan fungerer det her system og en masse usikkerhed om hvordan man skal håndtere sådan et forløb og sådan en uddannelse. Og det er også nogle af de ting, vi gerne vil ind på her til aften. Men jeg kunne måske godt lige tænke mig i forlængelse af min lille fortælling om den naturmedicinske metode og lige få to undervisere på banen, som er Jesper og Anna Iben. Og Jesper, kunne du ikke starte lige med at præsentere dig og fortælle lidt om, hvad det er, du egentlig underviser i på forløbet her? Jo, det kan jeg sagtens. Dejligt. Altså, jeg får måske lyst til at lige starte et lidt andet sted, hvis det er ok med Ja, dig. Bare lige helt for at fint. trække en reference, fordi jeg har jo været med til at udvikle forløbet her, som tidligere ejer af skolen. Har du nemlig. Og det som har været vores ønske og drøm her, fordi det er noget, vi også kommer ind og snakker om senere, det er jo at sige, hvordan kan vi, det er jo egentlig, det er jo heilpraktikeruddannelsen, vi har ledet i mange år, og som det her er udsprunget af. Og vi oplevede jo som ledere af heilpraktikerskolen, at der var mange, der valgte at gennemføre og betale for en hel heilpraktikeruddannelse, ene og alene for at blive klogere på sig selv. Og det synes vi var ærgerligt, fordi det, man kan sige, uddannelsen er jo, heilpraktikeruddannelsen er jo målrettet mod at uddanne behandlere, men vi kan også godt se, at der ligger så meget værdi i det her, som man har brug for som ikke behandler, kan man sige. Så hvordan kunne vi lave noget, som gjorde, at man også som helt uden baggrund, ene og alene med interesse i at forstå sig selv og tage ansvar for sin egen sundhed. Hvordan kunne vi lave et forløb til dem? Og det er jo det, vi har gjort her i den naturmedicinske metode, som jo så også fungerer som første semester på heilpraktikeruddannelsen. Ja. Øh, Sorry, hvad var det, du spurgte om? Jeg får dig med. Jeg sad lige og brændte ind med det Du her. vil, jamen det er så dejligt, at du byder ind. Du har så meget erfaring, som Ja, der er så dejligt, at du kan give med videre her til os alle sammen. ja. Jesper, vil du ikke prøve at fortælle lidt om, hvad det er for nogle elementer, du sådan helt konkret underviser i Jo, det semester her? helt sikkert. Godt, og det var selvfølgelig det, der var ledtråden. Fordi man kan sige, det som er jo min force, fordi jeg har siddet med på sidelinjen så mange år, hvor der har været undervisning på vores skole og uddannelse her. Jeg har helt klart det brede overblik over, hvordan vi forstår naturmedicin, og hvordan vi forstår sygdom og sundhed. Og vi har det begreb, der hedder, hvor vi siger, at man bliver syg for at blive rask. Så noget af det, jeg blandt andet præsenterer, det er hele vores model for at forstå, jamen hvad vil det sige, som du også har været inde på, Line? Hvorfor får vi symptomer? Jo, altså når kroppen den giver os ondt i halsen eller giver os en feber, så er det jo i virkeligheden sådan, at det bedste vi kan gøre, det er at understøtte kroppens naturlige reaktion. Fordi en feber og en inflammation, en betændelse, det er jo i virkeligheden kroppens forsøg på at gøre dig rask. Så hvis vi slår feberen ned, hvis vi dæmper betændelsen osv., jamen så i heldigste fald, jamen så forlænger vi helbredelsesprocessen, og i værste fald, så får vi egentlig sat sådan et forløb lidt i stå. Du kender sikkert også det der med, at nogle gange så har man en bravende influenza eller ondt i halsen eller et eller andet. 4 dage, bum, så er det overstået, og så er man frisk igen. Det er det, vi kalder et sundt helbredelsesforløb, eller et sundt sygdomsforløb jo i virkeligheden. Og der er det jo også nogle gange sådan, at så kan man blive syg, og så bliver man bare ikke rigtig rask, så trækker det bare ud og trækker ud og trækker ud. Og det er jo et eksempel på, at kroppen ikke har ressourcerne til at gøre sygdomsforløbet færdig på en god, sund og hensigtsmæssig måde. Og det er jo, ja, det er så blandt andet det, jeg underviser i, og nu skal jeg jo ikke tage
undervisningen her allerede. Men det er jo sådan den forståelse der, som jeg synes er så spændende at undervise i, fordi det for mange er en helt ny måde at se på sig selv og på sin krop på og sine symptomer på. Og i forbindelse med det, og skal jeg nok gøre lidt kort, der har vi jo det naturmedicinske husapotek, hvor vi blandt andet bruger urter og homøopatiske lægemidler osv. Og det underviser jeg i, det naturmedicinske husapotek, så man får nogle remedier, man kan bruge helt ufarligt til sådan de almindelige symptomer, som livet de nu giver. Ja, det førstehjælpskit i den naturmedicinske værktøjskasse, kan man godt kalde det. Ja. Ja. Jamen dejligt, tak Jesper. Anna Iben, kunne jeg ikke lokke dig også på banen og fortælle lidt om, du har jo sammen med Jesper ligesom været dem, der har bygget det her op fra bunden af, og I jo sidder jo med så meget viden og så meget erfaring, at man nogle gange kan tænke, hold op, hvordan skal man nogensinde komme efter det. Men kan du ikke fortælle lidt om, hvad du byder ind med her på første semester i hvert fald? Helt sikkert. Jo, gerne. Ja, altså Jesper og vi har haft parløb i mange år, og har haft skolen som vores yndlingsprojekt sammen, kan man godt sige. Det jeg byder ind med på første modul af den naturmedicinske metode, det er primært de 3 uger på Green Boost, hvor vi har rigtig meget fokus på, hvilken effekt kosten har på kroppen. Fordi vi ved utrolig mange symptomer og lidelser, og det vi går med til daglig, det har en direkte effekt af, hvad vi spiser. Så på 3 ugers Green Boost, der er målet egentlig at blive bekendt med, hvad er det, min krop fortæller mig. Så 3 uger på Green Boost betyder egentlig, at vi laver en kost sammen, hvor vi smider en masse af de der lidt krasse ting ud, og optimerer på forskellige vitale elementer. Og det vi gør allerførst, det er egentlig at lave sådan en symptomscoreskema også, for at se, hvordan går jeg egentlig har det til daglig. Så tager vi 3 uger på Green Boost, og så når de 3 uger er gået, så udfylder vi samme skema igen, og ser, er der noget, der har flyttet sig i symptomer. Ører, næse, hals, mund, mave, hud, alle mulige ting, så vi bliver klogere. For det er jo det, som hele første semester, de 5 måneder her med naturmedicinske metode går ud på, det er at lære sig selv at kende, og lære at tolke, hvad det er, min krop gør, hvorfor gør den, som den gør, og prøve at finde ud af, hvad gør jeg ved det? Er der nogle faldgrupper, eller er der nogle snublesten, som jeg ikke er klar over? Så de 3 uger med Green Boost, det er primært med fokus på at lære sig selv at kende, og den indflydelse, som kroppen har, eller kosten har på kroppen. Og det kommer jo egentlig, vores basis i at lave den her naturmedicinske uddannelse, det er jo, det udspringer fra det tyske heilpraktik, hvor vi har en enorm stor videnskartotek, vi bruger af fra det mellemeuropæiske område, og så en del functional medicine også, der hvor det giver god mening i forløbet, ikke også, og der hvor det giver god struktur til dybere forståelse. Så de 3 uger på Green Boost, det er der, hvor jeg er meget til stede, hvor der også er mulighed for at få spørgsmål og sparring, og vi har Q&A's undervejs, hvor jo typisk vi kommer ind på, det kommer ind på, hvem der deltager jo, hvilke spørgsmål der kommer. Nogle gange snakker vi rigtig meget kolesterol, andre gange er det kvinder og hormoner, andre gange er det mavelidelser, eller eksemer, eller det kommer ind på, hvem gruppen er defineret af. Så dykker vi ned i de emner, som er relevante. Og det, der er min opgave som underviser, det er jo at trække det op i meta, så det bliver relevant for alle, så det ikke bliver en lægens bord 3 uger, hvor det kun er interessant for de få, men det der med, at vi hiver viden op, så vi får forståelse for de sammenhænge, på hvordan kroppen arbejder. Og det er jo det sjoveste i hele verden, hvis I spørger mig, at dykke ned i sådan noget. Og det er også det, der er det fede ved at være sammen i en gruppe, det er, at dem man mødes med, de interesserer sig for de samme skøre ting som en selv. Altså, hvad gør maden, og hvad med de her urter, og de her dråber? Der hvor ens veninder, eller mand, eller kone bliver træt af at høre på en til sidst. Der har man sådan en fed forum og nørde ned i sammen, ikke også? Og fordybe sig i det her felt sammen. Så det er det, gruppedynamikken kan her. Ja.
Og man sige, min vej ind i naturmedicins verden kom egentlig, da jeg læste til læge i Aarhus for små 100 år siden. Der blev jeg lidt smule træt af det her lægemedicinske måde at se verden på, og fandt så ud af, at der var noget, der hedder Heilpraktik i Tyskland. Og Heilpraktik er en lægmandsuddannelse, som egentlig alle kan starte med, og så ellers bygge på, ikke? Den viden, fordi det er viden, der er vedkommende for os alle sammen. For os selv, vores familie, venner, alle dem, vi er omkring, ikke? Så den der kombi af lægevidenskab sammen med naturmedicin, har jeg synes, det har været evigt spændende at arbejde i, og synes jo stadigvæk, det tænder min ild fuldstændig på 30 år snart. Så det jeg kan kun sige, at det er voldsomt smittefarligt, sådan noget. Man kan virkelig komme til at fordybe sig rigtig meget, rigtig længe. Så er I advaret. Det. Tak, Anna. Ja, det er godt. Det var meget fint. Tak for det. Det er godt. Jeg får næsten lyst til sådan at føre den videre derfra, fordi at vi får rigtig mange spørgsmål om det kræver et eller andet særligt at være med. Altså skal man have en eller anden sundhedsfaglig baggrund, eller skal man kunne forstå latin, og hvor god skal man være til at læse og skrive og alt sådan noget. Sådan helt lavpraktisk. Og nu må I jo rette mig, hvis jeg siger noget, der er helt forkert, men det skal man ikke. Man kan komme ind fra gaden af og være med på den naturmedicinske metode, og man kan forstå det hele. Og skulle der være noget, man synes, der er svært, eller noget, man bøvler med, er man en lille smule ordblind, eller synes man, at tal det er rigtig svært, jamen så er der ikke andet for, end at gribe fat i os, eller en af vores 2 studievejledere, så skal de rigtig gerne holde jer, guide jer igennem, hvordan man kommer bedst i mål med at få fuldført det, man rigtig gerne vil med den her uddannelse. Fordi vi er så heldige, at vi har et par studievejledere med, som sidder. De er så ikke med i aften, men de er med, når vi går i gang her til foråret. Og de er altid til at få fat i, og det er jeg også. Så man kan altid række ud, hvis man bliver i tvivl om noget. Ja. Og hvad, Anna Iben, nu er du jo læge, altså synes du, at det er meget tungt læge, altså sådan meget tungt stof, man skal igennem, hvis du sådan skal prøve at underbygge det, jeg ligesom prøver at sige her? Ja, nej, altså egentlig ikke. Det vi har forsøgt i uddannelsen, det er jo egentlig at sige, at vi skubber alt det der mere terapeutisk og læge-latin op på 3. og 4. semester, så første semester, og så set også andet. Men altså, især her første, det er simpelthen tilrettet sådan, at det er til alle. Simpelthen også fordi det er et stort lad, det er egentlig egen terapi. Det der med at blive klogere på sig selv. Hvad gør min krop? Hvorfor er det der migræne den hele tiden efter mig? Eller hvad nu det ellers er, man sådan gerne vil i dybden med? Eller bare gerne sove bedre, eller mere energi, eller lære, hvordan man håndterer forkølelser, og hvordan man håndterer ting og sager, ikke? Så det er simpelthen designet sådan, at enhver kan tage det. Og man kan sige, det ligger også, det er jo en direkte afsmitning af læge, eller af Heilpraktikuddannelsen i Tyskland. Det er ikke en akademisk uddannelse, det er det, vi kalder en lægmandsuddannelse. Og den er beregnet til, at det egentlig er enhver, og det er din egen interesse, som bygger din viden op. Selvfølgelig er der nogle trin, du skal kunne. Hvis man går hele vejen til at blive heilpraktiker, så bygger man selvfølgelig viden op, ikke? Men det er ikke en akademisk uddannelse, det er en erfaringsbaseret kundskabsuddannelse. Så alle kan være med, ikke? Og vi har virkelig luet ud i det latinske, for lidt at gøre det så tilgængeligt, som det er. For i virkeligheden er vores krop jo, og vores måde at leve på, det er jo vores hverdag. Så der er ingen grund til at distancere det og gøre det så fremmed og så aparte, som man nogle gange kan. Så det er direkte læring. Tak. Det er jeg helt enig med dig i. Og faktisk så har vi også bygget materialet op på en sådan måde, at man både har mulighed for at se det som et webinar, altså som vi sidder her nu, hvor at man kan se underviseren, og man kan se noget af det materiale, som underviseren bruger for at fortælle om undervisningen. Men der ligger også lydfil, sådan så man har mulighed for bare at gå og lytte til materialet, hvis man har brug for den del. Og så ligger der skriftligt materiale, altså skriftligt kompendie,
på det, og det er jo heldigvis sådan, at når vi er gået online med det her forløb, så er det for, at I bedst muligt kan tilrettelægge det ud fra den tid, I har. Selvfølgelig så kræver det noget at tykke sig igennem det materiale, der er, og tommelfingerregel er vel, at det er cirka 8 timer om ugen, cirka man skal afsætte til ligesom at komme igennem materialet. Og det er klart, at nogen bruger selvfølgelig længere tid, og andre de kommer hurtigere igennem det. Noget ved man måske allerede i forvejen, og noget bliver man måske så inspireret og opslugt af, at man bare nærmest spiser det råt, og det er jo meget, meget individuelt. Men en tommelfingerregel er, at vi siger cirka 8 timer, så kan man komme igennem per uge. Og igen, det er bygget rigtig, rigtig fint op inde i Simpleo, som er den platform, vi bruger til materialet for den naturmedicinske metode. Så det var bare lige for at runde den del af det. Ja, jeg får lyst til lige at tilføje, at det er jo vitterligt et forløb for alle, og det betyder jo, at virkelig for alle, vi har rigtig stor bredde på, så nogle gange er der jo nogen, altså vi har også nogle både sygeplejersker og en enkelt læge med en gang imellem, men det er bare vigtigt at understrege, at det skal altså ikke afskrække nogen af jer andre. Min vurdering er, at efter vi har omstruktureret på den her måde, så jeg tror, at halvdelen af dem, der er med på den naturmedicinske metode, i hvert fald kommer fuldstændig uden forudsætninger, andet end dele den her ild, som vi andre har for at forstå, og bare kan mærke det her med, at der er noget omkring naturmedicinen, som bare giver så meget mening. Ja. Og hvis du har den ild, ligesom os andre, og er indstillet på at bruge sådan en dags tid om ugen på dine studier, som det jo også bliver, fordi der er også kød på. Det er ikke sådan et light forløb, så vil du kunne komme hurtigere igennem det. Der er lagt op til, at du også kommer til at lære noget på det her forløb. Ja, for lige at supplere med det, du siger der, så er der jo faktisk 4 moduler, og under hvert modul er der nogle undermoduler. Og tilsammen der er vi vel op på, er det sådan noget 75 lektioner eller sådan noget, ikke? Jo. Ja, det tror jeg. Ja, 45 minutter, hvis vi regner det om i sådan standard lektioner, ja. Ja. Og til det, der er der jo så også det her skriftlige materiale, og i øvrigt altså uendeligt mange timers bonusmaterialer og tidligere spørgetimer fra de andre hold, som ligger tilgængeligt, man kan dykke ned i, hvis der er noget, man virkelig sådan, bliver nysgerrig og brænder for. Jeg kan se, at Jette, du har lige en hånd op. Vil du prøve at tage mikrofonen fra? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Jeg har lige et spørgsmål, og det er, at det meste af det materiale, der ligger på skrift, når I at formidle det videre på video også, eller replays og sådan nogle ting? Kan I nå at komme hele vejen rundt i det, så ikke at man skal sidde og læse igennem 50 sider for eksempel i hver semester, eller i hver, lektion? Ja. Det var et godt spørgsmål. Tak for det, Jette. Ja, velbekomme. Og nej, ikke helt, tror jeg, hvis godt jeg kan sige, fordi at underviserne, de enkelte undervisere, som har lavet det her materiale, de har selvfølgelig lavet det her kompendie, det her stof, som man skal igennem. Og det er også noget af det, man kan risikere at komme op i prøve til, hvis man vælger at gå til prøve i sidst i forløbet. Og selve den undervisning, der så er live, om man vil, og i de her webinarer, som der ligger derinde, noget af det er noget, der er gentagelse fra kompendiet, og noget af det er et supplement og noget tillægsviden, som både underbygger og understøtter det, som der i forvejen står. Så nej, ikke helt, hvis det er svar nok på det, du egentlig spørger om. Ja, det er det. Ja, det er helt fint. Tak. Meget fint. Og vi får altså lige lidt, der drysser ind en gang imellem, så hvis I lige pludselig sidder med spørgsmål, så hop endelig ind også. Jeg tror, vi kom til sådan noget med, hvordan vi var bygget op her. Jo,
Jesper, du snakkede om, at det er vitterligt for alle, og det er vigtigt for os, at den her uddannelse, den er for mennesker. Den er for levende mennesker, der lever et levende liv. Den her uddannelse er ikke til perfekte mennesker, som ved det hele i forvejen, fordi hvorfor skulle vi så det? Vi er nysgerrige på den her uddannelse, og det er derfor, vi er her. Og det håber vi også rigtig meget kan bygge de her hold op omkring, at vi skal være trygge i hinanden, og vi skal være ture og stille spørgsmål, og vi skal ture og være nysgerrige. Sige, hvorfor er det det, eller det forstår jeg så ikke det her. Det går vi rigtig meget op i, at det er for alle, og det er et nysgerrigt sted, vi er sammen. Jeg hopper lige lidt videre. Du var lidt inde på det, Jesper, det her med, at det er skabt til anvendelse, og ikke kun til at forstå. Kunne du ikke prøve at sætte nogle ord på, hvordan kan vi egentlig bruge den her metode, udover at vi jo selvfølgelig kan læse og kan lære en masse, men hvad mere end det? Jo, helt sikkert. Altså man kan sige, det ligger jo næsten i titlen på vores afsæt. Altså vi er jo heilpraktikere, det er både Anna Iben og jeg. Så det er en meget praktisk tilgang til tingene, vi har. Selvfølgelig er vi nødt til at forstå nogle ting teoretisk, men vores fokus har altid været mere på, jamen, hvordan kan vi... Hvorfor skal vi vide det her? Altså, hvad betyder det for min forståelse? Hvorfor er den her teori vigtig? Jo, men det er jo fordi, det er derfor, din krop opfører sig på den måde. Og på samme måde kan man sige, at i forhold til det naturmedicinske husapotek, jamen vi er ret hurtige til at komme med nogle altså vi har en helt konkret liste over forskellige symptomer og lidelser, man kan gå og bøvle med, og hvad der findes af midler til det. Det kan være homøopati, det kan være urter. Vi kommer også omkring det med vitaminer og mineraler, hvor vi snakker det her om. En ting er jo, at når hvert vitamin og mineral virker på det her, men hvad har jeg brug for? Skal man overhovedet have vitaminer? Og det kan man sige leder os måske hen til en helt generel sådan tilgangsvinkel til tingene vi har, for det er også noget vi tit bliver spurgt om, det er, men hvilken kostretning går I så ind for? Og det gør vi ikke. Vi ved, at mennesker er forskellige, og derfor er der er ikke noget one size fits all her. Så det er jo det, der er hele vores måde at forstå mennesker på. Det er det her med at sige, jamen, jeg kan ikke altid lige komme med, hvis du siger, du har et problem, så er det ikke altid, at jeg lige kan komme med en løsning, fordi jeg er nødt til at forstå, hvem er du, hvad er der på færde i dig, og det er egentlig de færdigheder, vi gerne vil give videre til jer, og som du blandt andet var inde på med Green Boost forløbet, det er jo der, hvor man rigtig meget mærker det på egen hånd via kosten, men det gennemsyrer jo egentlig hele vores måde at undervise på, og alle vores spørgetimer der, som du siger, Line, de ligger jo optaget derude år tilbage, så der kommer vi jo vidt omkring, og vi prøver egentlig at svare på det, som er vigtigt for dig. Det er selvfølgelig ikke, vi skal jo ikke erstatte at gå til en behandler eller at gå til lægen. Så man kan sige, hvis du kommer og siger, jeg har det her problem, hvad skal jeg gøre ved det? Så kan man sige, så er vi nødt til at løfte os op på et stadie, der hedder, vi kan holde os til de gode råd, når det bliver konkret, og nogle gange vil vi helt klart anbefale at finde en kollega, der kan hjælpe med det. Men det er klart, at vi kan bruge de forskellige cases til at folde ud og sige, hvad kan det være, der er på færde, når man har det her problem? Og det kan være et hav af ting, som vi så prøver at folde ud. Så vi prøver virkelig at have det fokus på, at man får sin egen forståelse af sin egen krop
så man kan tage sit eget helbred hjem, i stedet for at skulle være nødt til at lægge det ud i hænderne på andre. Og det var i virkeligheden sådan, jeg også selv startede. Nu er jeg selv vokset op i sådan et 70'er, jeg plejer at sige et hippiehjem. Det er ikke helt rigtigt, men der var gennemsyret af naturmedicin, og min mor var behandler, og alle de mennesker, vi omgik, var det. Men jeg startede jo egentlig selv den her uddannelse, for da vi begyndte at få børn, fordi jeg tænkte, jeg er nødt til at forstå, hvad der er på færden, når mine børn de bliver syge. Det kan ikke nytte noget, at jeg... Altså, Anna Iben, hun farer rundt og uddanner sig hele verden rundt, så jeg er nødt til at have styr på det selv. Og så skete der jo det, som du også siger, Anna Iben, så blev jeg jo ramt af den her virus, den her bacille, så mere vil have mere. Og så sidder vi så her i dag. Ja. Det kan du måske også uddybe lidt på, Anna Iben. Ja. Er der, lad os lige for at tage sådan en status. Er der nogen, der sidder og brænder ind med nogle spørgsmål, så vil jeg gerne lige give pladsen til lige at komme på banen en gang, enten i... Det kan være, jeg lige var tilføje en krølle til det, Jesper han siger, som man er inde på kan man sige, en af drivkræfterne i, at vi har uddannelsen, og at det, som ligger iboende i heilpraktikken i naturmedicin, det er jo den der egentlig at give folk kompetencer og råderum til selv at handle, til selv at forstå, så man ikke altid skal ud og spørge nogle andre, ja, du kommer med det her symptom, hvad er det galt med mig, og sidde og vente på, at andre giver svaret. Det med, at man hiver egentlig handlekraften hjem til sig selv, fordi man bliver klogere på en selv, og ved, hvad vej man skal. Og det er jo det, som egentlig er hele vores DNA i at uddanne folk altid, det er det med at give folk selvbestemmelsen, og give folk handleretten tilbage, hvor vi egentlig, det er jo her, vi bestemmer jo selv om, hvad vi vil, hvad vi tænker, hvad vi gør, og derfor skal vi også have fuld bestemmelse, så vidt som det overhovedet er muligt, over vores krop og helbred. Og det er vores primære drivkraft til at undervise og gøre ved, det at give redskaber til at kunne forstå og kunne gennemskue, hvad det er, der foregår. Og der er masser af metoder og masser af veje til at blive virkelig robust og stærk og stå sikker, uden at vakle. Man kan jo altid komme i tvivl, og det tror jeg, det kender vi vel alle sammen, tror jeg. Men nu er man i hvert fald med metoden her, der bliver man i hvert fald klædt på til at tage det første spadestik i, at netop at tage ansvaret hjem, og til faktisk også at få nogle helt konkrete og håndgribelige værktøjer i, både måske at blive en lille smule beroliget i, at det er måske ikke så farligt, som man kunne gå og tro, eller også, jamen der er måske faktisk altså bitte små ting, man kan ændre og justere i sin hverdag, som ikke betyder at have en stor gennemgribende. Man behøver ikke at skal omvælte hele verden for at få det bedre, men at man rent faktisk med små elementer kan justere på sin egen sundhed. Og det tror jeg er lige så vigtigt også at have det med i hvert fald, at man behøver ikke at skal revolutionere en masse, men med små tiltag, der kommer man virkelig, virkelig langt. Og det er i hvert fald også det, vi hører fra vores elever, der nogle gange siger, jamen, gud, det er bare så simpelt. Altså, er det så simpelt som at spise lidt anderledes en gang imellem, eller kan det ved at drikke en tår brændenælde-te, kan jeg så virkelig få det sådan her? Så det er jeg meget enig med dig i, Anna Iben. Og tak for lige at slå en krølle på den. Og så bare lige for at være sikker, om der var ikke noget i chatten. Godt. Jeg havde lyst til sådan lige, og nu kom der lige lidt flere på her til sidst igen. Vores uddannelse er bygget op over nogle moduler, og de her moduler, de har nogle undermoduler, og under de moduler, der ligger der en masse forskellige materiale, både på webinar, på lydspor og som skriftligt materiale. Og undervejs i de her 5 måneder, så udover at man jo studerer online, og det gør man selv, man tilrettelægger selv sin tid, så har vi selvfølgelig også hjælp til jer, hvis I synes, det er lidt svært at navigere i det her.
med at skal lave selvstudie. Hvis ikke man er vant til det, så kan det måske være svært sådan lige at få passet ind i sin hverdag. Nogle har måske små børn og arbejde, skiftende arbejdstider, eller hvad det nu måtte være. Og nogle gange sker livet jo også bare for os alle sammen. Noget familie bliver syg, eller man skal lige pludselig flytte, eller vandskader, eller hvad ved jeg. Altså livet, det sker jo også for os alle sammen, og det ved vi heldigvis også, og det er vi selvfølgelig klar til at hjælpe jer med at håndtere, hvis det skulle ske, at den ene eller den anden karakter. Men udover at det her jo så er selvstudie, så har vi de her 5-6 live spørgetimer. Vi har en kick-off sammen, hvor vi ligesom starter hele det her forløb sammen. Og så er der spørgetimer efter hvert modul, hvor vi ligesom samler op, og hvor vi har mulighed for at dykke ned i noget, man måske er i tvivl om, eller noget, man gerne vil have uddybet, eller måske har nogle helt nye vinkler på. Man har måske snublet over et eller andet, eller man har læst noget i forum, eller hørt noget på et gammelt udgave af en spørgetime, eller et eller andet tilsvarende. Så er det de her spørgetimer, hvor vi kan få lov til at være nysgerrige sammen. Og dem er der som sagt 5 af, og en 6. har vi som regel også med Annette Stroth, som er børnesundhedsvejleder også på det her modul. Ja, Jette, du har lige en hånd op. Ja, det er i forhold til det her med, når vi snakker urter og medicin, og så er jeg lidt nysgerrig på, kommer vi så ind og berører det her tinkturer versus friske urter versus tørrede urter, altså hvordan effekterne er i de forskellige grene? Kan jeg svare på det, Line? Det synes jeg, du skal, Jesper. Det er helt oplagt. Det gør vi ikke rigtig her på første semester. Okay. På den naturmedicinske metode. Det er noget, vi lægger hen på andet semester for dem, der har lyst til at nørde lidt mere. Fordi man kan sige, for de fleste er det jo er det sådan lidt ligegyldigt, hvilken form man lige tager det på. Det er det jo ikke, og jeg forstår udmærket, hvorfor du spørger. Jeg synes jo heller ikke, det er ligegyldigt, men nogle mennesker ved jo ikke engang, hvad forskel på homøopati og urter. De tager bare et eller andet naturmedicinsk middel, der virker. Så man kan sige, vi har gemt lidt de nørdede detaljer i forhold til for eksempel urterne. De ligger på andet semester, og det samme gælder faktisk med homøopatien. Perfekt. Første semester her er meget praktisk, anvendeligt, men hele teorien, det er for dem, der ved det på et senere tidspunkt. Tusind tak. Ja, og igen, så kan man sige, at der er den naturmedicinske metode, den er virkelig for at klæde os på, som det enkelte individ, til at lære os selv at kende, og til ligesom at tracke vores egen sundhed. Og selvfølgelig også gøre det praktisk, så hvordan tracker man så sin egen sundhed, og hvordan kan jeg så også støtte mig selv med små justeringer. Nogle går jo også all in og laver kæmpe store forandringer i deres liv, men med ganske få ting, der kan man komme rigtig langt. Så igen, så er det forløb her set mest som værende til at støtte sig selv og en i første omgang. Ja. Nu skal jeg bare lige lidt hernede af i mine noter. Jo, jeg kom fra at fortælle om de her spørgetimer, og de her spørgetimer, dem er der som sagt en 5-6 stykker af, men efter hvert modul og efter hvert undermodul, der er der også vi har lavet nogle testspørgsmål, nogle spørgsmål, som ligesom kan hjælpe os til at blive skarpe på det, vi lige har lært. Så det er ikke sådan en test i, hvor vi sådan kontrollerer jer eller går ind og vurderer noget som helst, men det er for ligesom, at I kan teste jeres egen viden i forhold til det materiale, I lige har været igennem. Hvordan har jeg forstået det? Har jeg forstået det som det, der var hensigten? Og det ligger der simpelthen undervejs på alle modulerne.
så det er for at sige, at der er ligesom mulighed for ligesom at blive sporet ind på, om også der er noget, man lige har brug for at få gentaget, eller har brug for, at vi dykker endnu dybere i, når vi så har de her spørgerutiner. Og så helt afslutningsvis, så kan man gå op til en prøve. Det synes jeg personligt er skide sjovt at udfordre sig selv i. Men det er jo ikke alle, der har lyst til at tage sådan en prøve. Men det er i hvert fald en mulighed. Og det er også et krav, hvis man gerne vil med videre på selve heilpraktikuddannelsen på semester 2 og 3 og 4, at man ligesom tager de her prøver til sidst på modulet, der er lagt. Ja, yeah. Jeg tror sådan, at vi er ved at være igennem det, jeg havde forberedt til at fortælle jer om alle sammen. Så nu er jeg måske bare lidt nysgerrig på, om der er nogen af jer, der sidder med nogle spørgsmål til den naturmedicinske metode, eller til andre elementer af NCNM. Det har du, Susan. Kom endelig på banen. Yes. Ja, kan I høre mig? Det kan vi i hvert fald. Super, okay. Ja, men jeg har sådan en rent praktisk spørgsmål, fordi jeg er i gang med en anden uddannelse lige nu, som zoneterapeut. Men det interesserer mig virkelig meget, altså, og har lidt overvejet, om jeg skal tage bare første semester, sådan imens jeg også kører zoneterapeuten, også fordi jeg gerne vil udvikle mig selv i det hele her, ikke også? Man kan altså tage prøven nu, når den kommer, og så starte op på det andet senere, når jeg er færdig med min zoneterapeutuddannelse. Ja, det kan du sagtens. Okay. Der er ikke nogen krav til, at man skal tage det semester for semester, så hvis du har brug for at springe et halvt år over, eller et år eller 2 år frem i tiden, så er der helt sikkert det, så må man gerne det. Der kan selvfølgelig være noget materiale, som bliver opdateret undervejs, men det er så det eneste, skulle jeg til at sige, der kunne være til hinder for det. Okay. Så det kan man sagtens. Og selve heilpraktikeruddannelsen hos os, det er jo en 2-årig uddannelse, og det vil sige, at vi afslutter først den endelige, det fulde forløb, det afslutter vi først i 28. Så der er rig mulighed også for at tage andet semester, både i efteråret her, men også i næste år, hvis man har lyst til at udskyde det lidt. Det kommer sådan løbende undervejs. Ja. Okay, så man det godt, altså hvis jeg starter nu her, nu er jeg først færdig med uddannelsen som zoneterapeut i 27, så kunne jeg starte efter, altså sådan august-agtigt, eller hvornår det er, på andet semester. Ja. På jer, okay, i 27. Eller, super. Ja. Tak. Selv tak. Og i øvrigt, så synes jeg jo, at det er virkelig dejligt. Nu er Susan, der lige nævner, at hun er i gang med noget andet, og nu er det zoneterapeut, Susan er i gang med. Jeg synes jo, det giver så meget mening, at man som terapeut også er både nysgerrig på sig selv, men også er nysgerrig på den her naturlige tilgang. Den er sådan meget, altså vi snakker virkelig den logiske tilgang til vores kroppe og til nu siger jeg også som naturmennesker, fordi vi er jo bare et element ud af noget biologisk, som jo også indebærer ordet logisk. Sjovt nok. Ja. Er der andre, der sidder og brænder inde med et eller andet her på falderebet? Ja, der er faktisk en ting, jeg har lyst til at nævne. Ja, hvis jeg må tage ordet igen. Det må du i hvert fald. Det er jo sådan, det er med mig, når man endelig har mulighed for det. Så, det plejer du at være Anna Iben, der ikke er til at sige. Ja, det er rigtigt, men nej, jeg vil bare sige, der var jo en ting, som du har berørt en lille smule, men som jeg synes, vi godt kan gøre lidt mere ud af, det er, vi har jo det her online forum, hvor du har adgang til at stille spørgsmål undervejs. Og altså dagligt. Og det der sker, det er, at du kommer ikke bare ind i klubben af det hold her, du kommer simpelthen ind i hele smeltedealen af alle dem. Nu spurgte du også, Susan, der er jo nogen, der er i gang med 2. og 3. Og lige nu faktisk også 4. semester. Og de har også adgang til det forum. Så det vil sige, det er jo ikke bare os, der du stiller spørgsmål til. Det er faktisk hele panelet, og jo længere man kommer hen i uddannelsen, jo mere har man også lyst til at vise, hvor
hvor klog man er, hvor meget man har lært. Så der kommer rigtig mange gode svar, fordi selvfølgelig sidder vi mange kloge hoveder bare her, men vi ved jo overhovedet ikke alt. Men der er jo altså et forum af rigtig mange mennesker derinde, som tilsammen virkelig hvor vi hjælper hinanden. Og det, som egentlig var min pointe i forhold til det er, og det var noget, der er kommet fuldstændig bag på os, fordi man kan sige, det var noget, vi godt hjulpet af en god gang corona-blues der i 2020, da vi omstrukturerede hele uddannelsen, blev nødt til at etablere det forum. Og det har jo vist sig, at nu er man ikke bare på uddannelse, når man sidder og hører sine webinar, eller læser sine kompendier, eller mødes med sine medstuderende, jamen nu er man på uddannelse lige når man synes, fordi der foregår dialog også mellem studerende inde i det forum hver dag. Og det synes jeg er helt fantastisk at både at være vidne til, men det vi også hører fra folk, det er, at mange føler virkelig, at de har fundet det netværk, som de ellers skal have lidt svært ved at finde i sin hverdag, fordi jeg har da selv også været på en IT-arbejdsplads, hvor vi havde det sjovt sammen, men der var ikke nogen, der gad at høre om mine interesser inden for det her, fordi det var ligesom ikke det. Så det måtte jeg bare holde for mig selv, men her er der jo altså et forum, hvor vi alle sammen gerne vil høre alt, hvad vi alle sammen har på hjerte. Ja, og hvis jeg lige sådan skal supplere det, som du siger der, Jesper, så har alle mennesker jo også deres helt egen rygsæk med, både af praktiske erfaringer, men også erhvervserfaringer i alskens retninger. Altså, og det betyder også, at vi lige pludselig måske havner op med nogle helt andre værktøjer, end vi kommer ind nødvendigvis at berøre på vores uddannelse, men som man så alligevel får lyst til at bringe i spil som en del af et værktøj, man kunne blive nysgerrig på til et eller andet, der nu bliver stillet spørgsmål til. Så det er virkelig et godt forum, det derinde, og det bliver brugt flittigt. Og det er tit, at vi undervisere ikke når at svare før, at så har der været en masse andre skønne studerende inde og svare på de spørgsmål. Og vi supplerer selvfølgelig gerne op, hvis der er tillægsviden, eller hvis vi lige kan se, at der er sådan nogle detaljer, der er rigtig gode lige at få med. Jo, og også det der med, at så er det søndag eftermiddag, og hjælp, mit barn har ørepine. Hvad er det lige, jeg skal bruge? Jamen, så er der altid nogen, der er på linjen, som lige kan byde ind. Ja, det er rigtigt. Jeg så bare, at du slog mikrofonen fra, Anna Iben. Var det fordi, du lige ville byde ind med noget? Nej, det er bare for at ikke forstyrre. Det er så fint. Jeg kunne lige se, at Marie-Louise, du spurgte til, om der findes en kursusplan på hjemmesiden, hvor at man kan se moduler og undermoduler. Og det er der selvfølgelig. Nu har jeg lige lagt det her i tråden, et link ind til første semester. Og det tænker jeg da også, at hvis ikke det allerede ligger på Facebook-siden, så skal vi da helt klart lige have linket til det derinde også. Men det gør der inde på vores hjemmeside, Nordic College of Natural Medicine. Der er der simpelthen et helt punkt, der kun omhandler den naturmedicinske metode, og dernede, lidt længere nede på siden, der kan du både finde en kalender, hvor at man kan se, hvornår ligger spørgetimerne, og hvornår er der kick-off, og hvornår der prøver. Og så er der også en beskrivelse af de forskellige moduler, og de undermoduler, der så ligesom, eller emner, der ligger under de her moduler. Og tak for det spørgsmål, Marie-Louise. Ja. Er der sådan mere, der sådan lige tækker ind af tanker? Ja, Malene, hun skriver, ja, det er der. Det er meget fint. Malene, hvis du bare slår mikrofonen fra nede i højre hjørne, plejer det være. Nu ved jeg jo selvfølgelig ikke, om du sidder på telefonen, men se om du kan finde sådan en. Der var du, Malene. Hej. Ja, hej. Spørg ikke løs. Ja, okay, og jeg ved ikke helt, altså, om det er nogle gode spørgsmål, men nu spørger jeg bare lige alligevel, for nu er I her jo. Jeg har jo sådan en, der har en sundhedsfaglig uddannelse. Så jeg tror, mit spørgsmål er nok, altså fordi jeg hører også lidt på Anna Iben, at der også er plads til, at man sådan også godt kan sådan
tage nogle veje, sådan lige alt efter, hvad der interesserer gruppen. Så jeg kunne måske spørge om, hvor stor en gruppe er det, I plejer at have af gangen? Og det er meget forskelligt, og der kigger jeg måske lige på Jesper og Iben, men jeg vil sige fra 10 til 50, det er vel sådan meget standard, og så har der Ja. været hold på, hvad var det, 100, tror jeg, vi har makset den ud på et tidspunkt, de har gjort. Men det er vel sådan i et laget mellem 10 og 50, tror jeg, ikke? Eller hvad? Det er ikke helt ved siden af. Nej. Og der er sådan nogle udsving, ligesom der er i økonomien, og nogle gange så følger det var faktisk ikke for at være smart der, men nogle gange følger det faktisk lidt økonomien. Men der er sådan nogle kurver, hvor nogle gange er der flere med, og nogle gange er der færre med, og det er meget svært at forudse. Men ja. Man kan sige, at på 4. semester her kan vi måske godt lige fortælle, at det 4. semester, der er i gang lige nu, og det er jo slet ikke 4. semester, vi taler om lige nu og her, men der er, hvad var det, vi talte til? Der var en 4-del, ja, men der var en 4-del af dem på holdet, som har en sundhedsfaglig uddannelse eller baggrund med sig. Så det er bare for at sige, at det giver bestemt mening, synes jeg også, at sidde med en sundhedsfaglig baggrund og være med her. Og det har vi jo øvet os rigtig mange af, bare på 1. og 2. semester, for lige at få den her grundlæggende tankegang med sig ind i sit faglige virke. Ja. Og hvis jeg også må spørge om noget andet. Selvfølgelig, endelig. Det er fordi, det er sådan måske lidt mere overordnet, og det er bare sådan noget, sådan en tanke, jeg tænker på, når man er sådan inden for, kan man sige, naturmedicin. Og andre, hvis jeg gerne må sige sådan, alternative behandlingsretninger, så kommer jeg jo fra en verden, som er sådan meget evidensbaseret, ikke også? Og hvor vi altid skal sådan ligesom være evidensbaseret. Og hvad er det, jeg vil sige? Det er nok det der med, hvordan I forholder jer til evidens og ligesom evidensbaseret praksis, fordi at jeg også kan høre i nogle hvad kan man sige, retninger, at så skiller man lidt ud på evidens, fordi at den der måde man laver evidens på, fordi det passer bedst til at undersøge noget, der er meget afgrænset, og det passer godt til at undersøge virkninger af medicin, og det er meget sværere, når det er mere komplekst. Så er det godt, eller er det skal vi bruge det meget, eller skal vi være mere sådan, hvad har man erfaring med? Så jeg kunne godt tænke mig at sådan høre, hvad I har af tanker om det, og bruge evidens, hvordan I anvender evidens, og hvor meget det sådan fylder, og ja. Ja. Anna, vil du ikke byde ind der? Det er lige mit felt jo. Som både uddannet læge og naturmediciner, kan man sige. Der er det jo hele tiden det der driblen, jeg har haft i mit lægeliv i mange år efterhånden jo. Og man kan sige, at når vi snakker højtpraktikerviden, og når vi snakker naturmedicin som sådan, den gamle naturheilkunde for det mellemeuropæiske, så er det erfaringsbaseret viden. Erfaringsheilkunde. De har, hvis man kigger i de tyske, så har man jo store medicinske selskaber baseret på erfaringsheilkunde. Man siger, det er ikke evidensen. Det er ikke en hårde evidens, vi har, men alligevel en erfaring, der er båret videre. Så vi bruger evidens, hvor det findes, og hvor det kan bruges på den måde at forstå, men vi lader os egentlig ikke nødvendigvis afgrænse af, at der ikke er evidens, hvis der ellers er ræson af almindelige, fornuftige, logiske forklaringer på, hvad det er, der sker. For eksempel sådan noget som vitaminer, mineraler og kostterapi er også for eksempel sådan et sted, hvor det notorisk er meget svært at skaffe evidens, fordi det er vanskeligt at strukturere undersøgelser i det felt der, og ikke desto mindre så bruger vi jo rigtig meget ernæringsterapi faktisk, som en del af behandlingsforløb, eller en del af at få ændret forskellige tilstande i kroppen. Men det vi jo gør tit inden for naturmedicinsk retning, det er at bruge vi bruger personen selv som case, ved at lære de analytiske veje, der er til at identificere, hvad foregår der, hvilke mennesker sidder her, hvad er problemerne. Og så sætter vi i gang med en givende anbefaling, og så lader vi patienten selv være kontrol. Hvordan er bedring? Hvordan er fremskridtelser? Hvad foregår der? Og det er jo lidt det, du er inde på også, det med den iboende. Det er, når vi ser naturmedicin, så bruger vi jo tit
en varieté af metoder. Vi bruger kosten, vi bruger livsstilsanbefalinger, vi bruger urter, vi bruger flere ting på paletten. Og så forsvinder, kan man sige, næsten muligheden for at lave evidens i den sammenhæng, ikke også? Så tit så er det jo, vi er der, hvor det er personrettet. Det er meget, meget, meget højt, kan man sige, specialiseret, personspecialiseret vinkel, vi har på tingene, ikke også? Så man siger, evidens, det bruger vi alle de gange, hvor det findes evidens, men man må også sige, det er også rigtig tit, hvor vi sidder og skal rådgive, hvor der findes ikke evidens. Så bruger vi den viden, der ligger, og vores sunde fornuft i vejen. Så det er måske det bedste at svare, men jeg kan sige, det er en snak, vi tit har, fordi altså, for eksempel nu her på vores afsluttende hold, der har vi 3 læger med, også, og en håndfuld sygeplejersker, og ellers forskellige andre sundhedsfaglige uddannede, og en hel vifte af alternativt behandlede, kraniosakralterapeuter, zoneterapeuter, akupunktører, og alle mulige yogalærer og ting og sager. Men vi har også nogen, som jo ikke har nogen som helst sundhedsfaglig baggrund, som egentlig har lært sig metodikken i løbet af at have lært anatomi og fysiologi og sygdomslære først, og så ellers tage heilpraktikken på bagefter. Ikke? Så der er mange snakke undervejs på uddannelsen i det regi, fordi vi har så mange fagligheder med. Men vores fælles mål, det er at få mennesket i bedring undervejs. Ikke også? Ja. Nej, jeg ved ikke, om det giver mening, Malene, men ellers, nu har jeg lige holdt min monolog her, men spørg ind. Jo, tak. Det gør det. Altså, og det er jo også bare, det er jo ikke noget, der sådan lige er et endeligt svar på, men det er en spændende snak i hvert fald at have i hvert fald, ja. Meget spændende. Jeg oplever der også mange, der sådan refererer til et studie, de er stødt på, eller til nogen, der har læst et eller andet medie et eller andet sted fra, som har dykket ned i en analyse af et eller andet. Så på den måde, så er der jo rigtig mange, der byder ind alligevel, som ikke nødvendigvis sådan er evidens, som vi kender det fra den her sundhedsfaglige baggrund. Ja. Og så har du mere, Malene? Det var nogle virkelig dejlige spørgsmål. Tak. Ja, tak skal I have. Selv tak. Så har Jette et hånden op her, kan jeg se. Ja, det har jeg, fordi det er det der med evidensen. Jeg er jo sådan en gammel kone efterhånden, så jeg har også oplevet lidt igennem tiden. Og for mig, der er evidensen os alle sammen. For uden naturen, uden urter, uden at leve sammen med naturen, så var der ingen af os, der overhovedet var til stede her i dag. Altså længere er den i min optik overhovedet ikke. Men det ser vi jo også meget forskelligt på. Og jeg synes, at i dagens Danmark, når vi kigger, eller i 2026, når vi både har mere fokus, heldigvis igen, på naturmedicinen kontra den traditionelle kemiske medicin, som der nu er til stede, jamen så er det jo ikke en enten eller, det er jo en både og. Vi skal jo leve med begge dele, fordi vi kommer jo uværligt mange af os ud for akut at stå og skal have noget hjælp. Og der er det ikke altid, den naturmedicinske lige er til rådighed. Så er det da virkelig fantastisk, at vi har den moderne medicin til rådighed. Så for mig, der er det en både og. Det var simpelthen bare det, en indskydelse, jeg. Tak for det, Jette. Det er så fint. Og det er jo helt rigtigt, det du siger i virkeligheden, fordi at vi behøver ikke at skal bekrige hinanden i det her, fordi at det kan være sine ting, og det må også gerne være nemt, og det må også gerne være lige til en gang imellem. Og det er jo også der, hvor at den praktiske del af den naturmedicinske metode og hele heilpraktikeruddannelsen, den kommer til sin ret. Det er, at det må gerne være helhedsorienteret, praktisk og let forståeligt, altså, og det behøver ikke altid at være så besværligt. Men vi har også brug for det andet. Vi har også brug for, at der stadigvæk er akutmedicin og medicin generelt. Ja. Så måske var det i virkeligheden lige før, det var det afsluttende punktum på den her virkelig gode snak.
Er der nogen, der har noget at vil dele ellers? Fordi ellers så tror jeg, at der er lige et par stykker, der er hoppet fra. Og ellers så tænker jeg også bare, at hvis man nu har summet over i aften og har lyst til at spørge om flere ting, kommer på noget, man er nysgerrig på, så er I meget velkommen til at række ud til os. Nærmest, I kan jo nærmest få fat i os, hvor det skal være. Det er ikke så tit, vi er så gode til at svare på de sociale medier, men der får man heldigvis også besked om, at I kan kontakte os på mail og telefon. Og der er vi heldigvis rigtig nemme at fange. Så tak fordi, at I stillede gode spørgsmål, og tak fordi I var med her til aften.